alle sammen, og velkommen til den her video. Mika, han er desværre gået hen og blevet syg, så det er bare Baloo og jeg i dag. Hvad snakker du om, mand? Er du fuldstændig sindssyg i hovedet, mand? Hvordan kunne vi tænke, det var en god intro, den der? Det ved jeg heller ikke. Hvad har du med til os i dag, mand? Det var virkelig hårdt at bære den her ind, men prøv nu at høre her. Det er tid til en ny video, for klokken er søndag, og klokken er søndag. Klokken er søndag. Jeg tror, du skal gå folkeskolen om igen. Det er blevet tid til en ny video her på Shazamika-kanalen. Hvis du er ny, så husk at abonnere her på kanalen, og inden vi kommer for godt i gang, så like videoen. Vi har glædet os mega meget til videoen i dag, for vi har bestilt, hvad hedder nogle mystery boxes hjem. Det har vi nemlig. Og de her mystery boxes er nogle, vi aldrig har set før, og vi fandt den på en side, så vi tænkte, det bliver spændende. Det bliver spændende. Vi har ingen anelse om det er godt eller noget som helst. Men vi ved i hvert fald, at man kan få alt fra slik til slim til fidgets. Alt muligt mærkeligt. Ja. Jeg føler, vi har bestilt alt, hvad man kunne bestille inden fra det her benswebshop.dk. Men skal vi ikke bare få det åbnet? Lad os gøre det. Du skal gå væk med din popcorn. Ja. Forsvind herfra. Baloo. Forsvind. Vi har i hvert fald bestilt for 1600 kroner her. Det er altså også mange penge, hvis det bare hele er lort. Papstrimler. Nej, det er sådan noget, Baloo elsker. Nej. Okay, en mystery box. Den ser simpelthen sådan her ud. Der er noget vægt i, så det er spændende at se, hvad der er inde i. Så er der nogle mindre størrelser og nogle større størrelser. Men lad os lige få dem alle sammen ud. Den her box, den hedder for eksempel Mystery Box Retro Slik. Det er så lækkert. Retro Slik, det er jo sådan noget fra gamle dage. Ja, sikkert sådan nogle der cigaretter med tyggegummi i og sådan noget. Jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvad der er. Nu er det simpelthen tid til at komme i gang. Her er de første to bokse, og da vi så dem, så tænkte vi, hvad skal det helt betyde? Fordi den ene boks, det er en drengeboks, og den anden er en pigeboks. Vi ved ikke, om det er sådan en børnelegetøj, eller hvad filen det er, men her er der en actionmand, her er der en Barbie-dukke. Hver af de her bokse koster altså 100 kroner. Og vi har helt glemt at sige, altså vi ved ikke, hvordan den her video bliver. Vi ved ikke, om vi bliver mega glade for de her ting, eller om det bliver sådan, what? Det kommer sikkert til at være sådan noget, vi what over. Nej. Okay, det første vi begge to lidt har fået, det er sådan en bamse. Nå, det er sådan, man kan vende, så den sur her, og så den glad her. Så er min hamster glad, så er min hamster sur. Baloo, du er ikke med i den her video, okay? Men Baloo, måske den her til dig? Efter den, Baloo! Hvad er det her? Growing Hatching Shark? Tror du, det er sådan noget, man skal vende eller sådan noget? Ja, det er. Ej, jeg har fået det samme. Det er et æg, som du tager ned i vand, og så på et tidspunkt udknækker det, og så kommer der en haj ud. Okay, det er meget barnligt det her, men det er meget cute. Og hajen vokser, den bliver større og større. Jeg har simpelthen fået en glow in the dark penguin. En pingvin, der lyser i mørket. Ej, man skal sådan selv grave den ud. Hvad er nu det her? Ej, jeg har også fået den. Et forstørrelsesglas. Den kommer vi da til at bruge meget, tror jeg. Ja, kan vi se. Kan vi lave den her? Mit hoved. Det er fordi, jeg så ind i den her. Bliver mit øje større nu? Okay, så har vi sådan en gummimand af en eller anden slags. Vi har jo fået de samme ting. Ja, det har vi faktisk. Hvorfor hedder det så dreng og pige? Ja, det ved jeg ikke. Ej, hvor er det sjovt. Jeg ved ikke, om jeg sådan vil bruge 100 kroner på det her. Nej, det vil jeg nok heller ikke. Okay, det ser sejt ud, det her. Magic Growing Tree. Du sætter simpelthen de her to træer ned i den her, og så vander du med den her pose, og så skulle de her vokse op og blive helt vilde. Skal jeg ikke lige sætte den i gang? Jo, vi se den senere? Growing Hatching Mermaid. Det er altså sådan noget, der gror, det her. Hvad filan? Den er vildt pæn. Den her, den skal man også tage i vand, og så vokser den også. Specielt. Indtil videre er det jo nogle lidt... Nogle lidt barnlige ting. Nej, jeg fik også en Magic Growing Unicorn. Det er lidt det samme, som du er i gang med. Alle tingene er jo sådan noget, der kan vokse. Det er det samme lidt som jeg også. Og jeg har fået et æg mere. Lidt skuffende indtil videre. Jeg tror også, de er beregnet lidt til sådan yngre. Men vi har også slik, og det er noget for os. Det glæder jeg mig til. Det var de første to mystery boxes. Næste mystery box, det er simpelthen... Amerikansk slik. American Candy. Det er sådan noget, der er rigtig lækkert. Forhåbentlig. Første item. Pop-Tart. Ja, det er meget amerikansk. Så har vi sådan nogle Sour Patch med vandmelon. Dem har jeg altså hørt godt om. Kender I det der, inden man spiser surt slik, så kan man bare mærke, de sidder i kæberne. De er ikke særlig sure. Det er overhovedet ikke surt. Nej. Warheads. Sour Twists. Det skal vi smage. Altså, Warheads er kendt for at være surt. Jeg føler, det er også noget, der man kan få i normal. 3, 2, 1. Ja, det er ikke meget surt. Altså, det er overhovedet ikke surt. Det var også lidt skuffende. Så har vi en Pineapple Fanta. Fanta Pineapple. Den burde vi altså også lige teste af. Jeg kan godt lide, at det udvikler sig lidt til en taste-test, det her. Ja. Det er faktisk meget god. Sådan lidt sjovt. Jeg føler faktisk, det er okay. Ja, smager den er soft. Icebreakers sour. Det hele er surt. Øj, de ser seje ud. Please vær sure. Let's go. De er ikke sure endnu. De er slet ikke sure, men de smager godt. Ja, det er rigtigt. De er mega lækre. De var det er sådan, man skal have ude i bilen. Du spytter mig i øjet, og jeg kunne se dråben inde i mit øje. Så har vi Nerds, og det har jeg altså også hørt rigtig meget om. Bare sådan nogle røde og blå nogen. Først smager vi nogle blå.
Og de er gode. Så smager vi nogle røde. Så lækkert. Det er godt. Mika, ikke? Der er meget slik endnu. De er altså bare lækre, de her. Og så er de mega pæne i farven. De er lidt mere sure. En KitKat Chunky. Den har vi smagt før. Så har vi de her Sour Punch. De dufter lidt surt. Det smager bare lidt dårligt på den måde. Det smager ikke så godt. Det var ikke surt. Airheads Blue Raspberry. Lad os prøve. Ja, det vi ikke har smagt før, det bliver vi næsten nødt til at prøve, ikke? Ej, hvor ser det bare kunstigt ud. Det ser giftigt ud, det her. Det ligner sådan en gummi. Ej. Det smager lidt af sådan en magrum. Er ikke det noget? Nej, tak. Nej, tak. Tropical Razzles. Hvad filan? Den ligner Lego-klodser. Wow. Lige vis, hvordan de ser ud. De ser seje ud. Ja. Ej, hvor er det mærkeligt. Den er til gum. Dårligste tyggegummi, jeg nogensinde har smagt. Det har sådan en konsistens som du har. Nå, men til sidst i den her kasse har vi en grøn apple sour stang. Den ser også giftig ud. Ej, men det ligner lidt sådan noget, man har spist som barn, ikke? Jo. Den er blød. Ej, den minder mig så meget om de der stænger som barn. Ja. De der små. Ja. Smagen er bare ikke så god. Nej, okay, hvor gammelt er det her slik? Nå. Det er ikke for gammelt noget af det her slik, det men det var ikke lige den bedste. Okay, så fik vi simpelthen smagt en American Candy Mystery Box. Godt kasse, Mika. Vi skal prøve den her. A Lot of Fidgets. Det kan kun blive godt, ikke? Nej. Ej, det er simpelthen langt. Er det seriøst, det der? Nej, det er faktisk ret satisfying. Det er bare en lynlås i sig selv. Så kan man bare blive ved med at gøre det her. Det har ikke været så satisfying, hvis det var sådan en lynlås, der var sådan... Nej. Det næste er den her. Den ser virkelig også giftig ud. Sådan en selvlysning. Ej, hvor er den dejlig. Mærk den. Synes du, den er dejlig? Det er sådan en her. Mand. Hvad laver du? Jeg elsker den. Jeg må simpelthen ikke bide i den. Nej. Nå. Tænk du den op i næsen. Hvad er det? En ært af en eller anden slags, jeg ved ikke. Nej, du kan presse ærterne ud. Ej, hvor er det sjovt. Så kan man ligesom presse dem ud. Flere fidgets. Det er sådan nogle, man bare kan nulre rundt i hånden. Wow. Den her, den er ikke så satisfying. Det er bare sådan noget... Ej, det er sjovt. Så har vi også bare en fidget spinner, som er virkelig pæn faktisk. Det er så lang tid siden, jeg har set en fidget spinner. Er det ikke Among Us der på? Jo. Sygt nok, jeg kunne se det, mand. Among Us. En Infinite Cube. Hedder det det? Ja, fordi den kan blive ved med at folde. Bare blive ved med at folde den. Det var simpelthen de fidgets. Vi skal videre. Så har vi den her The Peanut Butter Box. Prøv at overveje at lave en mystery box, der hedder The Peanut Butter Box. 150 kroner har vi betalt for det her. Hvor det bare kun er peanut butter produkter sikkert. Okay, men det er lækkert. Jeg elsker sådan her Reese's. Peanut Butter Flavored Cupcakes. Nej, hvor ser det lækkert ud. Der er peanut butter fyldt i midten. Smager det godt? Ja, det synes jeg faktisk, det gør. Som I kan se, så er der peanut butter fyldt i midten. Det smager ikke dårligt. Så er der forskellige andre Reese's produkter, som I kan se her. Så har vi 3 forskellige barer. KitKat med peanut butter, Snickers. Det ved jeg ikke helt, om jeg synes, det var værd. 150 kroner. Der kan man godt sige, der tror jeg ikke, det gav profit i den anden ende. Nej. Næste box. Så har vi Mystery Box Chewy Candy. Er det sådan noget tyggegummi? Ja, så det er meget sådan noget, der kan være ude i bilen. Så har vi et godt lager ude i bilen til, når vi skal have tyggegummi. Ja, og den har kostet 100 kroner. Ej. Dem har vi spist før. Og I kender jo godt alle sammen de her burger her. Fy, siger jeg bare. Ja, det er ikke lige det bedste slik. Okay, jeg ved ikke, hvad det her er, men det ser virkelig interessant ud. Juicy Drop. Det skal vi lige smage. De ser meget lækre ud. Må man spise det? Må man tygge det? Må man synge det? Du kan smage det karamel, det er ikke tyggegummi. Er det også karamel? Prøv at man skulle være i tvivl om det er tyggegummi eller karamel. Så er det dårligt. Så har vi sådan noget her lakrids, toffee. Så har vi et eller andet med grebfrugt smag. Ej, p-tærter med. Okay. Det her, det er retro. Skal vi lige smage? Jo. Nej. Er det sådan her, det også så ud, da du var barn? Ja. Du har ikke spist det der? Er det tyggegummi? Ja, det er tyggegummi, og der er evigt meget i. Prøv at se. Det kan umuligt være tyggegummi, det der. Ej. Emily elsker det her. Det kan være, vi skal give det til hende. Ej, men det er ikke til dig. Ej, jeg synes simpelthen, det smager klart. Ja, ikke? Det er jo ikke tyggegummi. Hubba Bubba tyggegummi med æblesmag. Den kender vi alle sammen. Og Skittles. Det var simpelthen det. Det var okay, men 100 kroner hver. Nu skal vi til noget, som vi aldrig har prøvet før. Nemlig slime mystery boxen. Vi har aldrig prøvet den trend. Vi har aldrig lavet med slim. 150 kroner. Ej. Du er så forvirret. Ej, det føles så sjovt det her. Den er mega hård, den her. Skal det varmes op, eller er der nogen, der kan forklare mig det her? Altså det her slime-agtige noget, det er jo sindssygt hårdt. Det er sådan, det bliver revet over, når jeg tager det. Ej, prøv at se det her. Her er det slim. Og så er det blevet sådan gammelt her. Undskyld mig. Så er vi klar. Regnbuepoop. Prøv lige at dyrke de der led. Ej, den er så våd. Men den er ikke våd. Den føles bare våd. Er det dejligt? Ja. Ja. Meget flot det her. Ej, for de klar. Nej, ikke flere rundled. Sidste.
Og så var der også en masse andet slim her. Der var en del, men igen, 150 kroner. Det vil jeg aldrig give for sådan noget her. Altså, så længe man kan lave pruttelyd med slim, så er jeg fan. Det er jo godt. Det kan man med det meste slim, tror jeg. Jeg tror, vi kommer til at bestille lidt meget slik. Ja. Yeah. Baloo, ikke gø ud. Det er ikke særlig høfligt. Ikke andre mennesker, ikke andre dyr. I kan lige se, hvordan det ser ud nede i en mystery box. Det her var min barndom. Ja! De der lange, man købte i sådan noget Netto og sådan noget. Har I nogensinde købt de her? De smager bare så dårligt. Og det er bare sådan ikke det bedste tyggegummi, men man plagede bare sin mor om det alligevel. Også fordi de var så lange. Endnu en lille burger. Dem her kender vi også alle sammen. Ice cream et eller andet. Jeg ved overhovedet ikke, hvad det skulle være. Ja, du tager mit legetøj. Man kan simpelthen dreje bag på den, og så bliver der bare presset sådan noget klamt ud. Ej, hvor er det sygt. Ej, smagen er god, men konsistensen det er sådan... Melet. Ej, hvordan kan du? På med isen igen, du. Nej. Stop dig selv. Så er der lige en masse lidt mere almindelig slik. Det kender vi alle sammen, det her. Okay. Og så er der skisme warheads i bunden. De er nemlig kendt for at være rigtig sure. Wow. Altså, er den bare blevet lidt fæsende? Min var lidt sur lige før. De er virkelig ikke sure. Så har vi sådan en candy pizza. Sådan noget her, synes jeg aldrig smager godt. Nej, det gør det ikke så meget. Til gengæld, så er der sådan en sindssygt sabel her. Ej, det er sæbebobler. Nej, men det er slik. Nå, der er slik her. Den er til gengæld god. Shit. Meget god. Alt det her plastik fra det her slik. Ja, det smager så ikke godt. Det smager ikke en dyt. Jeg har aldrig smagt noget, der smager så lidt. Det smager ikke noget. Ej, det har ingen smag. Det er kun konsistens. Den her mystery box, det er med fidgets, men det er også med puppets. No! Ej, det er da Yoda. Er det sådan en lama? Det er en lama. De her har jo været all over TikTok, føler jeg. Okay, det er simpelthen bare sådan noget, man kan poppe. Så kan man poppe de her ud. Vi må give alt det her væk til vores nevøer og kusiner og fætre og søskende og børn og fans. Præcis. Endnu en puppet. Den her. Nej, hvor er den sej. Jeg har set dem der. Så skal man skrælle bananen. Okay, er det en majskolbe? Den her, den er satisfying. Mærkelig form for majskolbe, og man kan presse på den. Men man kan også skrælle den. Ej, det er virkelig sejt. Overvej lige, hvor cute den her lille and er. Det er en dejlig and. Ej, det tror jeg ikke er sundt for din hud. Ej, du er allerede rødt udslet. Ej, den er så pæn ud. Den ser så dejlig ud, den der. Ej, hvor er den flot. Pretty. Der er en masse glimmer inde i. Nej, hvor er den dejlig. Jeg har lyst til at bare holde den her for evigt. Det må du også da. Hvad er det? Nachteleuchtende. Glow in the dark. Sticky balls. Okay. Nej. Kan I se det? Ej, det var ikke se Det var dårligt kast. Nu skal I bare se et kast, der ved noget. Ej, det var dårligt kastet. De er virkelig seje. Vi har fået endnu en lynlås. Det kan vi ikke bruge til en skid. Det er et armbånd, som er poppet. Så har vi simpelthen endnu en slik mystery box, men den her gang er det retro-slik. Wow! Så nu skal vi blive lidt nostalgiske. En skumbanan, det er jo ikke særlig retro. Cool cola. Det er sådan en lille dåse. Indeni er der bare sådan nogle små pastiller. Okay, de smager faktisk rimelig meget cola. Ja, det smager godt. Den her, den er absolut ikke retro. Hvad? Jeg føler, den er for mig. Dem kan man da stadig købe. Ja, det er rigtigt. Men jeg spiste meget, der var lille. Ja, det er ikke rigtigt. Det er rigtigt. Se, det var dem, jeg snakkede om, tror jeg. Det er cigaretterne. Det her til gengæld. Jeg ved ikke, om I har prøvet dem før. Det er tyggegummi, og så kan man puste i dem. Der kommer ikke noget af min. Du kan bare tage en ny. Det er sejt. Det her det er nok det tætteste, jeg nogensinde er kommet på at ryge en cigaret. Okay, sådan her ser også meget retro ud. Et eller andet jordbær noget. Det er bare sådan nogle kugler. De er hårde, hva'? Nej tak. Nej, tak. En salmiak lakridsstang. En bolchestang. Yes! Var det lang tid siden. De er lidt anderledes, de her. Men der var også nogle plastikrør, da vi var små. Dem med striber på. Så kunne man tage dem, og så kunne man drysse det der pulver ned. Det er pulver, der er inde i dem. Ej. Det er bare sådan noget slikpulver. Ej, jeg elsker det. Dem her kan jeg godt huske. Det her, det er spidersnus salmiakpulver. Det er mit livret. Elskede sådan noget der som barn. Kedelig slik, Mentos, karamelstang, tyggegummier. Så har vi så to meget nostalgiske ting lige her. Pop Rocks. Det er dem, der hopper i munden. Ja. Og så har vi sådan en push pop. Okay, hvis de hopper i vores mund, så skal I lige høre det i mikrofonen. Det er højt. Ej, den hopper ud på din skørte. Det gør lidt ondt nogle gange. Ja, det er new. De er voldsomme. Shit, de er voldsomme, ja. De er her. Nå ja, så tog man sine fingre i. Lad være. Sidste box.
Sidste box! Sidste box! Hvis I har set med indtil nu, så skal I lige bevise det ved at skrive Sidste box ned i kommentaren. The Asian box. Nu ved jeg ikke, om der kommer til at være sådan nudler og alle mulige asiatiske madprodukter, eller om det er bare sådan noget slik og asiatisk legetøj. Jeg kunne forestille mig, at det er noget slik. Lad os prøve at se. Ej, nej, hvor lækkert. Det er sådan Cheetos med kyllingelårssmag. Okay. Ej, hvor sjovt. Interessante tips. Ej, hvor lækkert. Ej, det smager sygt godt. Det smager kyllingenudler. Hello Panda. Altså, hvad er det her? Det er simpelthen kiks med sådan noget jordbær indeni, tror jeg. Ja. Smager godt? Her kan I se fyldet. De er faktisk okay. Lidt syntetiske. Lad os smage den her lime, citron, sodavand. Ej, jeg får Schweppes vibes. Ej, den er god. Den smager virkelig godt. Prøv at mærke det her. Nej. Det er gelé, der er inde i alle de her. Jeg tror, det var sådan en vingummi eller bolsjestang. Ej. Prøv at høre det her. Føj. Vi forstår jo intet, hvad der står her, og vi ved heller ikke, hvad det skal forestille. Så er det bare lige, om det er tyggegummi, eller hvad det er. Det synes jeg har været noget af det sureste indtil videre. Hvad? Du fik en anden med mig, så. Det er surt. Ej, hvorfor er min ikke sur? Der var næsten tøj i øjnene. Okay, vi har sådan noget mochi. Det har jeg hørt meget om. Det er sådan noget meget kendt asiatisk noget. Hvad er det her? Den her konsistens, altså sådan, de er helt bløde. Er du klar? Ej, hvor er det klar. Ej, jeg kan det simpelthen ikke. Forestil dig bare, at det er noget slim, man kan spise. Den sidste ting. Hej, Chew. Hej, Chew. Det her tyggegummi er sådan pink indeni. Er det tyggegummi? Ja, det må det være. Det kunne også være karamel. Ej, det er en karamel. Det var simpelthen de sidste ting. Og jeg har det lidt sådan her med det, vi har modtaget. Noget af det var mega lækkert, og andet var virkelig dårligt. Altså, den her var virkelig klam, men den var sådan mega klam. Ja, mega klam, ja. Den er jo klam, den her. Ej, synes du ikke, det var sjovt? Det var vildt sjovt. Jeg tror, det er første gang, vi åbner mystery boxes. Det er det. Det her kommer jeg til at lege videre med. Nogle af de ting, vi har fået, er sådan nogle ting, vi kan gro. Og jeg tænker lige, vi sætter det i vand, og så kan vi altid indsætte nogle klip om nogle dage, hvordan det ser ud. Altså, træet Mika han plantede i starten, der har i hvert fald ikke sket sådan helt vildt meget med det, vel? Der er ikke sket noget med det her træ, men lad os se, hvordan det ser ud om et par dage. Og så vil vi bare gerne sige tusind tak, fordi I så med. Det betyder alt i hele denne verden. Husk at abonnere på vores kanal, så vi kan komme op på 200.000 subs. Vi er der jo næsten lige om lidt. Og like videoen for flere Mystery Box unboxings videoer. Og så må I bare have det super godt. Pas på jer selv, indtil vi ses igen. På søndag kl. 10:00. Hej hej. Hej hej.